alle sammen ude på min YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Hvis I ikke nok vil være søde at like alle mine film ude på min YouTube, så vil jeg blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved det. Så vær sød at huske at like alle mine film ude på min YouTube. Så nu ved I også.